Så han kan lide det, men måtte ikke gøre. Han er troende lidt på det. I'm coming! I'm coming! Se, jeg har ikke sådan noget bo. Og kan man tutte rappel, det er tit. Det er tut tut rappel til. Men det er muligt, at de har gået til en af. Tut han er bare gået til en af. Wee! Press A. Oh shit! Oh my god. Quem é que vem? Oh, se quem é que vem? Hey, DJ. Hold up, give me a sec.